smarteste apps overhovedet, og vi kalder det korte vej til en lang bytur, men lige præcis den 9. november, der tror jeg ikke, der er nogen grund til at bruge den. Der er kun et sted, hvor der bliver fuldt knald på, og det er kaptajnens domicil her, Spektrum på Christians Brygge. Hej, jeg hedder Emil Lange, jeg spiller på Spektrum den 9. november. Det bliver simpelthen så sjovt, og jeg glæder mig rigtig meget til at drikke mig rigtig fuld med Nordsjælland. Jeg havde Jules Føsker og spillet Spektrum den 9. november. Hele alle Nordsjællands gymnasier inviteret. Vildeste fest. Skål. Hvad så? Vi kommer fra Butterfly Shop. Det er også til at klæde Spektrum på den 9. Vi glæder os til en hjertet fest. Det går helt ud. Hej så, Kasper Ture, kaptajn på Spektrum. Vi glæder os sindssygt meget til at byde alle nordsjællandske gymnasier velkommen her den 9. november. Og så åbner vi op for en kæmpe fest. Hej alle sammen, Tjerno her. Vi befinder os på Spektrum, hvor der her meget snart skal holdes den fedeste fest nogensinde fra Nordsjællands Gymnasie. Det bliver helt vildt sindssygt. Jeg glæder mig utrolig meget til at komme og lancere min nye vokserie, der hedder Tjerno Style Intense, som jeg har valgt at lancere på netop den her dag. Og hvis I kører min voks, så kan I score en fortsat pige ligesom mig. Det er jeg sikker på. Hej, jeg hedder Don Caso. Jeg skal spille nogle plader til en fest her på Spektrum den 9. november. Jeg sidder nu lige her og får en brun shoes, en brun bar her i Kaptajnens Lounge, lige under mainstage, hvor jeg skal spille nogle plader, hvor rummerne bliver rystet. Værsgo.